Du muss med dig mål. Ja, hvad er der? Hvor er vi på vej hen? Jamen, vi er jo vej ud. På vej ud til Trylleøen. Ud til Trylleøen? Ja, vi er jo på vej ud til mormor, fordi mormor ringede og spurgte, om vi ikke kom ud og spiste pandekager. Ja, det vil vi da rigtig gerne. Ja, det tænkte jeg nok. Er det så kun mormor, der bor ude på Trylleøen? Nej, ude på Trylleøen, der bor mormor og lille Bjarne og morfar selvfølgelig. Hvem er lille Bjarne? Jamen, det er jo mormors barnebarn. Vil det sige, at det er skrabefru Larsens barn? Nej, det er skrabefru Larsens søsters barn, så det er skrabefru Larsens nevø. Nå. Og på Trylleøen, der bor rumhunden Leica også. Kan du huske, at vi engang var ude i rummet og besøgte Leica ude derude i universet? Ja, det kan jeg godt huske. Ja, så nogle gange, så låner rumhunden Leica mormors raket. Har mormor en raket? Ja, ja, det har hun da. En gang, da mormor var meget ung og var ude at flyve i sin raket, så var hun faret lidt vild og kunne ikke finde vej hjem tilbage til det hus, hun boede i. Og så var hun landet på Trylleøen. Og på Trylleøen, der boede morfar jo, men dengang, der var han jo ikke en morfar. Hvad var han så? Jamen, så var han jo bare sådan en mand, der var fisker. Nå, var han fisker? Er han stadigvæk det? Ja, ja, han er stadigvæk fisker. Måden, han blev fisker på, det var dengang, da han var barn. Da han var barn, så hørte han rigtig tit sådan en sang, der hed I en sal på hospitalet. Og den sang, den var simpelthen så sørgelig, så den trak en masse vand. Hvad var det, som trækker vand? Var raketten utæt? Nej, det betyder bare, at han græd rigtig meget. Nå, du snakker altså næsten ligesom skrabefru Larsen. For når man ringer til hende, så siger hun nogle gange, hvad har du på hjerte? Og så kigger jeg jo ned på mit hjerte, og der er som regel ikke noget. Ja, det kender jeg godt det der, når hun siger det. Men når hun siger, hvad har du på hjerte, så betyder det bare, hvad vil du gerne sige til hende? Nå, det er det, det betyder. Nå, men så dengang, da mormor hun landede der på Trylleøen, så kom morfar ned til stranden, for han skulle jo se, hvad pokker det var, der var landet på hans ø. Og da han så mormor, så gjorde han først store øjne. For han kunne jo godt se, hvor dejlig hun så ud, og så begyndte hans hjerte ellers at banke. Og mormor selv, hun var jo i den syvende himmel. I den syvende hvad for noget? Ja, i den syvende himmel. Hvad betyder det? Er der ikke kun én himmel? Nå jo, jo, men i gamle dage, i sådan virkelig gamle dage, da man ikke sådan helt vidste, at der var et kæmpe univers, og man troede, at jorden var verdens centrum, og at solen den drejede rundt om jorden, der troede man også, at der var syv himmel, og at Gud var oppe i den syvende himmel. Så når der var noget, man var sådan rigtig, rigtig, rigtig glad for, så var det ligesom at være i den syvende himmel. Nå, jamen så forstår jeg det meget bedre. Nå, nu er vi lige ved at være ved Trylleøen. Jeg kan se, at mormor og lille Bjarne, de ligger oppe på taget. Så ligger de nok og forestiller sig, hvad for nogle skyer, der er oppe på taget. Det er noget, de lærte af morfar. Så vi har lidt travlt, så til dig, der kigger med derude, tak fordi du kigger med. Vi bliver rigtig glade for, hvis du giver os et like, eller måske skriver en god kommentar. Det kan vi nemlig godt lide. Og hvis du nu selv laver nogle sjove tegninger eller sjove videoer, vi gerne må se, så må du gerne linke til dem, så kigger vi på dem. Kan du have det godt, indtil vi ses næste gang. Hej hej!